Goddag og velkommen til NPF News. Mit navn er Jan, og jeg sender live her fra NPF Fredericia Messecenter. Vi skal have lidt opdatering omkring, hvordan det er gået indtil videre. I går var det fredag, og i dag er det lørdag. Det er det eneste, der er sket overhovedet, og udover det, så har vi egentlig bare nogle indslag, som vi lige skal overstå. Vi har haft en reporter ude i feltet, hans navn er Oscar, og han har oplevet det her. Sådan. Hej, vi er lige nu ude foran MPF, og om lidt, så skal vi ind og se, hvordan stemningen er derinde. Hvad er det sjoveste, I har oplevet på MPF indtil videre? Ham, ikke? Ja, for hvad er det sjoveste, du har oplevet indtil videre på MPF? Er der en, der brækker sig? Er det? Ja, herude. Hvem har brækket sig? Jamen, det var en CSGO-spiller. Hvis I nu skulle nævne jeres yndlingsspil, hvad ville det så være? CSGO. Jeg kan godt lide League of Legends. Nej. Yes, lad os se, hvad der sker her til MPF. Tusind tak for det, drenge. Prøv lige at se et fantastisk udsigt med computer og folk, der bare sidder og nyder og game. Du har sgu da glemt at spise dit pølsehorn. Nej, jeg har ikke glemt at spise det. Nå? Jeg tror ikke, han har lagt mærke til mig. Hej. Hej. Hvad synes du er det fedeste ved at være her til MPF? Er det alle damerne? Der er ikke så mange damer, nej. Det æder med mig. Der kan du bare se, det er altså ikke alle her til MPF, der sidder og æder burger og jeg ved ikke hvad. Det her, det er det sundeste måltid på MPF, jeg nogensinde har set. I må hygge jer. Og GG, eller... Ja. Hej. Hej. hvor er vi på vej hen nu? Udenfor hen og frisk luft. Det lyder... Første gang siden i går. Første gang siden i går. Hvor længe har du været vågen? Jeg har holdt op med at tælle. Hvad så? Ja. Er det dine pomfritter? Ja. De smager fandme godt. Hvad spiller I? Åh, chok. Er det en hat, det der? Ja. Må jeg prøve den? Selvfølgelig. Det virker jo ikke for fanden, men... Hej! Hej! Hvad så? Hvad så? De spørger fandme godt nu med... Hvad laver du? Det er sgu da billeder af jer, mand. Det er sgu da fedt, mand. I filmer vores kolonitid, mand. Er det glidecreme, du har stående her? Nej, det er til at vaske hænder med... Når... Hvor er I på vej hen? I er på vej hjem. Hvorfor det? Bøh. Hvad er det bedste ved MPF? Ikke det her. Hvor gammel er I? Jeg er 12. 11. Jeg er også 12-13. Det vil sige, I lige begynder at gå i byen og score? Måske. Du scorer allerede? Standard. Hvad hedder din kæreste? Hun hedder... det ved jeg ikke. Det var fandme et mærkeligt navn. Har I været oppe og se de der to lækre halvnøgne damer, der stod der? Vi har fået et par billeder. Okay. What the fuck? Det der, det er verdens største Toblerone. Hvem er ejer af den her Toblerone? Er han ikke til stede? Hvad så? Hold nu Oscar. Kæft, mand. Der var du. Goddag. Hej. Velkommen til studiet. Direkte fra reportagen. Direkte. Jeg har fandme lige fundet den her Toblerone her. Det hedder med mig lækker. Jeg synes slet ikke, at folk de ved nok om dig, Oscar. Gør de ikke? Nej, de har set indslaget, men det er ikke nok, simpelthen. Kan du ikke lige kort fortælle seerne derude, hvem du egentlig er, og hvad du sådan laver, når du ikke render rundt og til synlandet? Siger du chokolade? Det kan jeg sagtens.
Hej alle sammen derude. Jeg hedder Oscar, og til dagligt der laver jeg YouTube. Hallo, det er min det her. Det er min. Det er min. Det var mig, der havde fået. Det er ikke din. Jo, jeg havde det. Det er sgu da min. Ja. Hør, jeg har lige... Jeg har rørt den sidst. Slip fra den. Okay. Hvor bliver den af? Tak for i aften.